Så? Hej. Vi sidder her. Hej. På det samme tidspunkt, som vi har optaget den sidste episode af Agabits. Og det er derfor, jeg er lidt større. End var jeg startede. Nå, men lad os da komme i gang. Og vi har de samme personer med. 100% sammen. Ja. Ja. Jeg Christian! Nu dør jeg, så bliver det sjovt. Som synes, at dø er sjovt. Jeg synes, der en, der hedder Tut. Jo, jeg døde ikke. Tut! Ja, det er fremme, der han hedder Tut. Det lyder helt vildt ordentligt. Tut! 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 Nej, han er ikke på femte plads mere. Jo, nu er han. Tut! Søren, hvor er du? Søren, hvor er du? Nej! Jeg er helt vildt mange op i det. Jeg er helt vildt op i det. Nej! Det er mig. Christian. Ja. Jeg blev spist. Noget. Jeg spurgte med et salt, så jeg ikke spiser. Det er spændende video, hvor vi ikke siger så meget. Ja. Helt vildt. Ej. Helt enig. Jeg begynder at lag. Lagger du? Ej, en lille smule. Ja, det er sådan lag, og så kan vi spise sammen. Jeg er i himlen. Du ser vi ellers. Shot. Hvad kan man dog? Hvad betyder det? Det er sådan noget at tage et screenshot eller noget. Et billede? Ja. Nice. Det er ikke mærkeligt. Den behøver at have et screenshot af en masse prikker. Okay. Jeg bliver jagtet af en AI, der er større end mig. Okay, det er underligt. Mega underligt. Ja. Hvad hvordan er det, man fodrer en? Det er på W. Dobbelt V. Oh my god. Hvorfor spørger du? Fordi så bliver jeg nemlig fodret en, så den kommer igennem en virus, og så bliver han til en virus. Nej. Så forgiver han ikke. Dør. Han dør ikke. Ja, ja. Det er drenge, hjælp mig, jeg er nede i dag 1. Finden er ved mig. Dag 1? Ja. Nej, dag 5. Kom over til dag 1. Jeg er i A3. Venner, kom ned til mig. Jeg er langt væk, jeg er kun i A2. Nej, jeg prøver at spise mig. Jeg døde. Yay! Nu er lille tykke Finland efter mig. Hvorfor gør jeg det lort? Han tager mig sgu. Ja.
Kom bare. Nej! Nej! Han splitter sgu efter mig igen. Nu lader du være, haha. Haha, haha, jeg griner dig, haha. Fuck dig. Fuck dig, haha. Dør. Haha. Nej, jeg er ikke død. Haha. Haha. Det er fordi, der er en, der hedder, haha. Jeg blev ja, nej, det var. Han åbner. Jeg er henne ved ham. Han er 20. Pladsen. Ja, jeg kan godt se det. Og alligevel er jeg større end ham. Og ja, jeg det er jo ikke i anden pladsen. Benna, det er fordi, han er splittet. Nå, no. No, jeg er på 13. plads. Jeg kan ikke se mig selv. Hold da. Fuck, jeg er jo god. Jeg er mega pro. Du fæller. Jeg har dumme fæl. Du er socialt dummet, og du fæller. Der er en, der lige har skrevet i chatten, at sidste gang, jeg spilte det her, så var han et år. Det tror jeg altså ikke. Var han et år? Ja, et år. Tror jeg ikke. Jeg kan stadig ikke splitte. Han siger bare, at jeg var en. Han siger ikke noget med years. Eller old. Old. Siger ikke noget. Finland, skal jeg nakke Finland? Ja. Han nakkede mig. Det var kun for. Nå, det var fordi, jeg blev lagt af Boomfort. En mega gade person, en mega busse person. Ej, det var mega busse. Nej! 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 Hvad er det, du har været værre tre gange? Det er bare dumt. Lige nu der hedder jeg Intergivs og Name. Jeg er næsten... Og hvis I egentlig lægger mærke til det, så er videoen altid 10 minutter. Det er noget i den stil. Hvor det bare går løs. Jam, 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 jam. Jeg splitter mig. Nej. Hvorfor jeg splitter mig så mange gange? Jeg overlever, jeg... Hey, jeg er på 9. pladsen! Jeg er bare på 15. plads. Fuck dig. Jeg har skiftet navn. Hvad hedder den? Jeg hedder Intergivsalæn. Seriøst? Ja. Bøsse. Oh. Ja, Christian, det er du. Ja, det var fordi jeg lige... Åh, der er mamma! Åh, mamma! Jeg kan ikke lide, jeg skal sgu næsten lige med 1000 der. Se, hvad der står. Det er gamet op på 8000. Er du oppe på 8000? Ja, over. Det var jeg oppe på. Men skulle jeg teste, om jeg kan splitte mig? Nej, så kiggede jeg ind i en virus, og så skulle jeg teste, om jeg kan splitte mig. Men der var egentlig bag mig, som jeg godt vidste. Og så døde jeg næste. Jeg var på 8000. Nå, men vi skal til at sige mine. Ja, mine. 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 LOL.